Maria havde prøvet at intimidere Hans. Maria havde prøvet at intimidere Hans. Tortur bliver stadig brugt til at intimidere fanger. Tortur bliver stadig brugt til at intimidere fanger. Fangerne tilbageholdes ofte under grusomme og umenneskelige forhold. Fangerne tilbageholdes ofte under grusomme og umenneskelige forhold. Krigsfanger er blevet udsat for umenneskelig og nedværdigende behandling. Krigsfanger er blevet udsat for umenneskelig og nedværdigende behandling. Han blev udsat for en nedværdigende kropsvisitering. Han blev udsat for en nedværdigende kropsvisitering. Karateudøvere udsættes for streng disciplin. Karateudøvere udsættes for streng disciplin. Mine forældre begyndte at være strenge, da jeg blev teenager. Mine forældre begyndte at være strenge, da jeg blev teenager. Jeg tøvede, før jeg begyndte min tale. Jeg tøvede, før jeg begyndte min tale. Hun tøvede ikke med at give udtryk for den foragt, hun følte. Hun tøvede ikke med at give udtryk for den foragt, hun følte. Han svarede med hovmodig foragt. Han svarede med hovmodig foragt.